Jeg er født i 1928. Jeg har mit fundament i Aarhus, og jeg har rigtig mange forskellige interesser. Det er alt fra biologi og dramaturgi til egentlig også jura. Jeg har det bedst, når jeg er sammen med andre mennesker, men om aftenen er jeg tit alene. Og det er ikke altid så sjovt. Hvorfor har du meldt dig til fusion med første blik? Jamen, jeg mangler noget for at blive komplet. Jeg synes, at jeg har så meget at give af, og jeg har ikke lyst til at være alene om det hele i fremtiden. Jeg har en god nyhed. Der er et match til dig. Jeg bor i Aarhus og har tidligere arbejdet med medicin og sundhed. Jeg er først lige for nylig blevet single, fordi min tidligere partner er rykket til Skejby. Jeg kender hende faktisk godt. Jeg har kigget en del på hende, men jeg vidste ikke, at hun var ledig. Hun er jo ret godt bygget, og jeg synes også, hun virker meget, meget rummelig. De er et godt match, fordi de kan give hinanden den plads, de har brug for. De har begge fokus på fremtiden, og så kan de supplere hinanden rigtig godt. Han er jo en anden type end min tidligere partner, men jeg er klar på nye udfordringer. Jeg har fået meget mod på fremtiden. Jeg føler mig klar til det her nye kapitel af mit liv. Det er en slags version 2.0.